Hej med jer, skønne sjæle, der er derude. Jeg har ikke annonceret, at jeg går på live her, så jeg vil egentlig bare lige byde dig, som ser med, enten nu eller senere, hjertelig velkommen til den her 1111 portal. Fordi det er jo sådan, at jeg har haft rigtig mange, jeg har snakket med kunder og diverse det seneste stykke tid her, som virkelig har mærket de her kæmpe store energier, som er på spil lige nu. Og 1111-portalen er jo over os nu. Klokken er 11.11, den 11.11.2025, som er et etterår. Det kommer jeg tilbage til, men jeg vil egentlig bare lige først byde dig hjertelig velkommen her, og så fortælle dig lidt om det her med, hvad 1111-portalen er, hvad du kan bruge den til, men også det her med, hvad kan du drage af fordel af, når du ligesom byder den her 1111-portal og de her kæmpe store energier velkommen i dit liv. Så inden jeg sådan lige går sådan helt i gang, så vil jeg lige stille nogle spørgsmål, du lige kan reflektere en lille smule over. Om du gør det med det samme, eller du gør det efter du har set den her live, det bestemmer du fuldstændig. Og hvis du tænker ud til højre med det, så gør du også bare det. Jeg vil egentlig bare informere dig, som er interesseret i at vide lidt omkring de her energier. Så det første spørgsmål, det er, jeg vil stille dig, det er faktisk omkring det her med, om du har haft nogle af de her tanker omkring altså noget fortid, der er dukket op, nogle gamle mønstre, nogle gamle paradigmer, noget andet, som dukker op, eller har dukket op hos dig den sidste stykke tid, den sidste uges tid, plus minus. Fordi det kan for rigtig mange, jeg har mødt i hvert fald det sidste godt og vel uges tid her. Som sagt, der er det altså primært hovedpine, der har været det store fokus. Der har været rigtig mange af mine kunder, som har døjet med den her hovedpine, som virkelig bare har været alt overskyggende nærmest. Og det er ofte forbundet med nogle tanker fra enten fortid eller sådan i den dur. Så det kan være, at du også er en af dem, der sådan tænker, det var da utroligt, den hovedpine, jeg har rendt rundt med. Det andet spørgsmål, jeg har til dig, som jeg godt kunne tænke mig, at du lige stusser over, lige tænker lidt over, lige stopper op omkring og mærker efter, det er den her energifrekvens, du har været på, igen den seneste uges tid, plus minus. Har du været lav på energi, eller har du manglet energi? Har du følt dig drænet for energi? Sådan ligesom den der følelse af, at skal jeg nu op igen i dag? Altså, jeg magter det næsten ikke. Altså den der følelse af, jeg gider ikke engang at støvsuge, eller klare dagens gørmål. Den form for energiforladthed, den her form for at føle sig drænet for energi, eller være energiforladt bare, jamen det er altså også en del af det her med 1111-portalen, som virkelig lige nu piker. Altså, så er du en af dem, der ligesom har haft den her form, så vil jeg sige til dig, så er du heller ikke alene her. Det er den tredje ting, jeg godt lige vil have dig til at stoppe op omkring, det er faktisk den her influenza-form, følelse, der måske godt kunne florere lidt hos dig også. Fordi det er virkelig også en af de her ting, som jeg har hørt mange af mine klienter fortælle omkring. Det er den her, altså jeg føler mig sådan lidt syg på indersiden, og jeg har faktisk også selv haft en sådan den der, jeg føler lidt, der er noget sygdom på vej, men det vil ikke rigtig give slip og sådan nogle ting. Så måske har du også stået eller står i den her situation med, at jeg føler virkelig, der er et eller andet, der ligger og ulmer under overfladen. Og hvis det gør det hos dig, så bare vid, om det er den ene, den anden eller den tredje ting, eller alle tre måske, som er hos dig, så vid, at du er helt normal. Det er blot alle de her kæmpe store energier, som er på spil lige nu, som virkelig går ind og sætter sit præg, kan man sige. De her tårnhøje energier, som jeg snakker om, der er i den her tid, den her portals energi, det er egentlig for at forberede dig. De her tanker, det er for at forberede dig. Den her energimangel er for at forberede dig. Og den her småsygdomshed, den her influenza-lignende, det er for at forberede dig. Der er et skifte lige nu i vores liv, i vores tid, vi er i. Og det er jo egentlig for at slippe de her gamle overbevisninger, de her gamle mønstre, de her gamle paradigmer, som vi gerne vil af med. Derfor dukker de op, fordi de ikke er blevet frisat 100% endnu. Og lige nu der er alle muligheder simpelthen for at få den frisat. Så gør dig selv en tjeneste og vær opmærksom på de her
energier, som florerer hos dig, de her tanker, som florerer hos dig, og så byde dem velkommen med kærlighed. Når jeg ligesom snakker om energier og tid, og den her tid, vi er i, og den her tid, der kommer også lige herefter, vi skal være i, det er sådan altid lige lidt relativt, fordi universet arbejder ikke på samme måde, som vi gør i forhold til tid. Så tag det lidt med grænsalt, når jeg siger, at jeg fornemmer, at det vil vare ved et sted mellem 2 og 4 uger. For nogen er det kun en uge, og for nogen er det 5-6 uger. Så tag det med et grænsalt. Det er virkelig en meget abstrakt ting, det her med tid, og særligt når vi arbejder med energier og universet osv. Så det er bare for at fortælle dig, at det kan godt vare ved et stykke tid, men igen byde det velkommen på kærligste vis. Yes. For ligesom at vende tilbage til den her 1111-portal og give dig en lidt større forståelse for, hvad det egentlig er, hvad det egentlig går ud på, så er det jo simpelthen en potentiel forandring, du står overfor, og derfor bliver du også gjort opmærksom på at slippe det her, du ikke længere har lyst til at have i dit liv. Når vi snakker om 2025, som vi er i lige nu, så er det et 9-år, hedder det. Altså 2 plus 0 plus 2 plus 5, det giver 9, og 9 i engletal i hvert fald, det er altid den her afslutning. Det er den her frisættelse af det gamle, vi ikke længere skal have med. Det her kapitel, vi nu har afsluttet, og vi går klar til at ligesom skal ind i den her 1111, altså etterportalen, men også 2026, som er et etterår, altså 2 plus 0 plus 2 plus 6, det giver 10, og man tager aldrig nullet med. Så et etterår, og etterne i engletal til gengæld, det er nye begyndelser. Så når vi lige nu står kl. 11.11, den 11.11 i et 9-år, så giver det os alle muligheder for at komme ind i det etterår, vi står overfor, på alle de bedste muligheder. Du får altså mulighed, hvis du byder det her velkommen og holder fokus, så har du altså mulighed for at skabe og implementere lige præcis det, du ønsker dig. Nogle kalder det manifestationer, nogle kalder det noget andet. Hvad der føles rigtigt for dig, er det, du bruger og det, du går med. Så hold dit fokus. Men jeg vil også sige, at det kan være svært at holde sit fokus, og særligt hvis det er sådan, at det er de her gamle mønstre, for eksempel om et lavt selvværd, som dukker op lige nu, eller har gjort i en tid herop til hos dig. Hvis det er et lavt selvværd, som jeg er ikke god nok, der dukker op, eller jeg kan ikke finde ud af, eller jeg er også anderledes, eller min fortid, min historie gør, at jeg ikke kan, eller hvad det måtte være. Erstat de her tanker, de her mønstre med det samme. Beklager. Erstat det med, jeg er smuk, jeg er værdifuld, jeg er elsket, jeg kan alt det, jeg sætter mig for. Alle de her ting, som du ægte vil elske og implementere i dit liv. Erstat eventuelt den her sætning med, jeg er, og så med det, du vil ønske at være, når du står i 2026, 1.1.2026, i et etterår, den 1.1. Hvordan ser dit liv så ud? Hvem er du? Hvordan er du energetisk? Og så videre, og så videre. Så det kan du i hvert fald bruge og benytte som en lille ting. Det kan også være, at det ikke er selvværdet, den er gal med hos dig, men at det derimod er din manglende prioritering af tid, at du føler dig overvældet i din hverdag, din kalender er proppet fra morgen til aften. Så det her med at føle sig overvældet eller bagud, det kan også være en ting, du står i lige nu. Og jeg tager bare lige udgangspunkt i de her 2 ting. Så hvis der er noget andet, du står med, så vid, at det er der også en grund til at være opmærksom og nysgerrig på det også. Men føler du dig overvældet, altså du har aldrig tid til, eller det er aldrig nok, eller du er igen bagud, eller du kan heller aldrig, eller sådan i den dur, så erstat den tanke og den følelse med, jeg prioriterer mig selv, jeg ønsker, det jeg ønsker, det går jeg efter, jeg skaber den hverdag, jeg ved, der er til mit højeste bedste, osv. osv. Så igen, sæt intentionen på lige præcis det, du ønsker dig. Jeg kan, jeg gør, jeg er. Og så mærk den der transformation, men vær meget kontinuerlig, vær fokuseret på at ændre de her tanker. Fordi du er god nok, du er værdifuld, du er elsket, du er smuk. Alle de her ting, det er noget, du er. Når jeg så siger, at det er du, og du står tilbage med følelsen af, at det er da også meget fint, du synes det, Karina, og det er dejligt, men jeg føler det ikke. Okay, det er i orden, så tager vi lige den, fordi det er faktisk så sindssygt
simpelt, det du skal til nu, hvis du vælger den her løsning selvfølgelig. Du fortæller dig selv, jeg er ikke smuk. Men du kan også fortælle dig selv, jeg er smuk. Og begge dele kan føles som en løgn. Okay? Men hvilken løgn vælger du at gå med? Går du med løgnen omkring, du ikke er smuk, eller går du med løgnen omkring, du er smuk? For uanset hvad, så kommer det, du fortæller dig selv, til at være det, du tror om dig selv. Så vælger du at tro på løgnen om, du ikke er smuk, eller vælger du at tro på løgnen om, at du er smuk? Og så lad det blive din virkelighed, i stedet for den virkelighed, du har tilbudt dig selv, tillært dig selv, hvad din virkelighed. Fordi den er der totalt lavenergetisk, og du fortjener så meget mere. Og jeg tror sagtens, du kan lytte med her, og måske fornemme og være enig i, at du er smuk, og du er værdifuld, du er elsket, men at føle det er noget helt andet. Så fortæl dig selv igen og igen og igen og igen, alt det du gerne vil være, alt det du ønsker at putte ind i dit liv. Fordi du fortjener det. Det gør du simpelt. Slut. Så er der ikke mere til den. Ja, så lav nogle sætninger for dig selv. Måske hænge dem op i dit hjem, eller lav en voice loop, eller et eller andet, som du går og lytter til, at alt det her, det er jeg, og alt det her, det vil jeg gerne være. Alt det her, det opnår jeg. Ja. Du kan altså med kæmpe stor fordel sætte intentionen på alt det, du ønsker at være. Alt det, du ønsker at opnå. Alt det, som du vil af med, det erstatter du med noget lyst og noget kærligt og noget højenergetisk. Så får jeg lyst til at sige, god fornøjelse omkring det. Så nyd det her 9 år, vi er i nu, den her afslutning. Nyd afslutningen, nyd kapitlet, nyd den læring, du har fået, og så gå over i det her skifte med simpelthen alt det nye og alt det gode, som bare venter på dig og venter på ligesom at blive taget imod. Med det, så ønsker jeg dig en fuldkommen fantastisk og magisk og højenergetisk 11-11 portal. Og så håber jeg virkelig, at du griber den mulighed, som universet lige nu har lagt foran dine fødder. Og så ses vi. Ha' en fuldstændig fantastisk dejlig dag. Hej så længe.